Goddag. Krig, rentestigninger og en opbremsning i økonomien kom til at præge 2023. Det kom til at stå i kontrast til et enestående resultat for Ringkøbing Landbobank med en fremgang i resultatet efter skat på 45% til 2 milliarder 155 millioner kroner og en forrentning af egenkapitalen på 22%. Vores image og en høj kundetilfredshed skabte igen i 2023 grundlag for en stigning i bankens udlån på 5% og i indlånene på 8%. Og trods stigende udgifter og nulvækst i Danmark, har bankens kunder tilpasset sig på fornemste vis, så kreditkvaliteten i bankens udlånsportefølje fortsat er høj. Det har alt sammen resulteret i stigende indtægter på 34% og en stigning i bankens udgifter på 8%. Vi har derfor været i stand til at reducere bankens omkostningsprocent fra 31 til 25, hvilket er en konkret bekræftelse på, at vores forretningsmodel er stærk. Forbedringen viser også, at normaliseringen væk fra nulrenteperioden har været gavnlig for den finansielle sektor. Aktiemarkedet har kvitteret positivt for bankens udvikling, og stigningen i bankens aktiekurs og det udbetalte udbytte gav et positivt afkast på 5%, og mulighed for at indstille til generalforsamling at udlodde 84% af årets resultat. Det bliver udmøntet med et udbytte på 10 kroner per aktie og en fordobling af aktietilbagekøbsprogrammet til i alt 1 milliard 525 millioner kroner. Vi har over en årrække arbejdet på at synliggøre bankens bæredygtige fundament, og vi har i 2023 fastlagt målsætninger for reduktionen af CO2-udledningen fra bankens udlåns- og investeringsportefølje. Bankens målsætning er opstillet således, at den følger intentionerne i Paris-aftalen. Vi arbejder efter disse målsætninger ved at hjælpe vores kunder med at omstille deres økonomi og aktivt deltage i finansiering af en mere bæredygtig økonomi. Vi fortsætter også støtten til at arbejde med alle de foreninger, klubber og arrangementer, som er en meget vigtig del af de lokalsamfund, som banken er forankret i. MSCI anerkendte i 2023 denne udvikling og opgraderede bankens ESG-rating fra A til AA. Vi har netop lagt sidste hånd på en opdatering af bankens strategi. Den bygger fortsat på helt centrale elementer i bankens succes, som kunden er kongen, et højt kompetenceniveau og personlige rådgivere, der er tilgængelige og i stand til at træffe hurtige beslutninger for vores kunder. Vi ønsker at fortsætte vores organiske vækststrategi og vil udvikle banken med alle de funktioner, der betyder noget for relationen til vores kunder. Det supplerer vi med de bedste partnerskaber på de områder, hvor andre kan gøre det bedre, så Ringkøbing Landbobank har det bedste tilbud til kunderne. Jeg vil gerne benytte lejligheden til at takke vores dygtige medarbejdere, der også i år har ydet en helt ekstraordinær indsats. Samtidig glæder det mig, at medarbejdertrivslen aldrig har været højere i vores målinger. Det er hele fundamentet for at kunne fortsætte vores vækst. Vi ser ind i 2024 med spænding. På den ene side er vi bekymret for den nedgang i økonomien, som vi har set i Danmark og i vores nabolande. Men omvendt er inflationen kraftigt på vej ned, og muligheden for en blød landing i økonomien er realistisk. Banken forventer fortsat at kunne vinde markedsandele og står på et meget robust fundament, der aldrig har været stærkere. Vores hovedopgave bliver at servicere vores nuværende kunder og fortsætte væksten med nye kundeforhold ved fortsat at tage markedsandele. Vi forventer et resultat i intervallet 1,8 til 2,2 milliarder kroner i 2024. Afslutningsvis vil jeg gerne takke vores kunder og aktionærer for den store opbakning, vi oplever over for banken. Tak.